Så jeg rullet omkring 100 meter, og jeg må sige det meget direkte. Jeg har nok ikke været den fedeste reklame for rulleskøjtsporten. Der er en hel masse af de der på vejen. Under at jeg ikke er skvattet endnu. Der er også en hel masse af de der blade på vejen. Jeg har tjekket ud, den burde blive bedre længere hen. Skal jeg bare lige forbi dem her, over på den anden side. Så håber jeg, det bliver bedre. Hvordan jeg så kommer derover. Det er satme fedt det her. Jeg måtte lige stoppe før. På en eller anden måde, så havde jeg bevæget mig ud på vejen. Det skal man åbenbart lige tage sig i agt. Det er ligesom de danske veje i København. Nogle gange så er du på vejen, andre gange er du på en cykelsti. Lige pludselig var jeg ude mellem bilerne. Men her er det fin vej. Så skal vi vist til venstre hernede. Bøtgerstrasse, ja. Så er vi ved at være tæt på. Det må være her. Fliserne er små, til gengæld så ligger de ikke jævnt, som man siger. Så er jeg her. Der ligger Magic Mountain, som var destinationen for den her lille tur i Berlin. Så hvordan er det så at løbe i Berlin? Det er okay. Det er det faktisk. Hej med jer. Hej. Filmer du? Ja, det gør jeg. Hej, når I fandt det også. Fint. Så stopper jeg her.